Hej, jeg hedder Tim Halgren, og jeg er Head of Operations her i Motus, snart Strato, som vi hører om lidt senere. Jeg vil gerne lige hurtigt tælle lidt min baggrund. Nogle har måske mødt mig før. Jeg kommer fra Veeam, faktisk. Jeg har været Enterprise Account Manager derude, inden jeg kom til Motus. Og jeg er teknisk uddannet som datafagtekniker i flyvevåbnet, så jeg er vant til at have fingrene nede i materien. Og jeg sidder herude for at hjælpe Motus og jer som kunder omkring backup-strategien, I nu har. Og som Lars lige sagde, så har vi lavet 150 sikkerhedschecks, og der tager jeg lige nogle pain points frem der, som vi kan snakke om her. Og jeg har hørt noget af det, er jo allerede blevet nævnt flere gange af de speaker, der allerede har været på. Housekeeping. Det er kedeligt, det kender vi alle sammen. Og det er det, vi kan kigge lidt på nu her. Så lad os prøve at gå i gang. Det vi har set i de sikkerhedschecks, vi har lavet for vores kunder, det er faktisk, at kun 4% af dem faktisk laver en systemeret restore-test. Det vi så også hører, det er, at det er besværligt, det tager for lang tid, og man kan ikke garantere, hvordan man skal få det sat op at køre. Det vi så ser, når vi så implementerer det, det er faktisk utroligt giveligt for virksomhederne. Jeg ved ikke, om I kender den gyldne backup-regel. 3-2-1-1-0. Er der nogen, der kender den? Ingen kender den regel. Nogle nikker, nogle er lidt i tvivl. Har I overhovedet backup? Jeg skal lige høre. Okay. Super. Nullet, det er jo faktisk, at vi sikrer os, at dit backup, vi har, faktisk kan restores igen. Worst case scenario, det er jo ens backup, de er væk, så skal man jo kunne komme tilbage igen. Det finder man først ud, når man står med en brændende platform. Med nullet her, der kan vi sætte det op til, at vi laver nogle automaterede sikkerhedschecks omkring restoren, om den reelt set virker ud for de kritiske systemer, man nu har valgt i virksomheden, og man kan få rapporter tilsendt på ugebasis, månedsbasis, eller hvad man nu har lyst til. Det er housekeeping, jeg ved det, men backup-test, det er en del af jeres strategi, og det er en, I skal tænke over, når I sidder derhjemme på kontoret. En anden ting, som vi har snakket rigtig meget om her, det er ransomware. Det bliver mere og mere, som vi hørte Pernille sagde, da vi lavede introduktionen. Vi har set 4 af vores kunder alene i år, som er blevet ramt af ransomware. Det er ret mange. Det er jo mere end 1 i kvartalet. Og 32% af dem, vi spurgte, de har ikke en offline-kopi eller en offsite-kopi. Og vi har faktisk fået de her kunder retur ved, at vi har brugt offsite-kopien, fordi deres lokale backup-data har været ramt. Så det er virkelig noget, der er vigtigt for alle parter, at man skal tænke over, hvor ligger ens data henne. Ligger det kun hjemme i serverrummet hjemme, pizzaboksen, eller ligger det også hos en partner, det kunne være hos os, Motus. Så der har vi allerede hjulpet de kunder med det. Det er noget, I skal tænke over. Housekeeping igen, det er super kedeligt, men det er også rigtig vigtigt. Vi ved jo alle sammen, hvor mange gider gå ned og gøre dit badeværelse rent. Det gider man ikke. Det står bare der hele. Det samme med backup-platformen. Den kører bare. Den er sat op for 4 år siden af Bente for Marketing, og det er også hende, der har håndteret den. Der skal vi altså bare være opmærksom på. Hvis det er en auto-support, så er der kritiske sårbarheder, som man ikke er opmærksom på. Det vil sige, at andre kan komme ind og udnytte de funktionaliteter, der er. For eksempel, vi hørte det fra Arctic Wolf. Så kan nogen komme ind, finde ud af, at du kører en ældre version af din backup-software. Jamen, så er der jo en spiseseddel, så kan de jo bare gå i gang. Derfor er det rigtig vigtigt, at man ligesom kigger på det her, og ligesom laver noget housekeeping, som sørger for, at man hele tiden har sin backup-platform opdateret. Fra min tid i Veeam, der har jeg haft nogle store kunder. Jeg var jo Enterprise Account Manager, så jeg håndterede de 20 største kunder i Danmark. Og en af de kunder her kørte version 9.0 af Veeam. Det kan man tænke over, hvor mange år siden det er. Og det var fordi, der ikke var noget ejerskab af platformen, så man vidste ikke, hvem der skulle gøre det. Om det skulle være dem, der leverede den, eller dem, der havde overtaget den. Det var et split der, men det gør jo bare, at den er rigtig kritisk. Vi har også set, at nogle af vores kunder har udskudt segregeringen af backup-platformen fra sit AD. Så har den været en del af ens produktions-AD, som vi så med Arctic Wolf. Der er en bruger, der bliver kompromitteret. De får adgang til backup-platformen, ligesom det med produktion, så er backupen væk. Derfor er det rigtig vigtigt, at man ikke udskyder det. En af vores kunder, som er blevet ramt, udskydede det der og sagde, vi tager den efter sommerferien. Ugen efter var de ramt, og det er ikke så godt. Så det er altså ikke noget, man skal udskyde. Gør det med det samme. Gå hjem og kig på det. Find ud af, hvordan det er. Adskillelse af produktion og backup. Det er lidt det samme, som vi lige snakkede om med før. Hvad sker der, hvis backup-platformen ligger på den samme hypervisor som jeres produktion? Det ligger på det samme server, det ligger på den samme storage-system. Jamen, hvem er det, der arbejder med det? Det er den samme bruger, som har adgang til produktion, som også har adgang til backup-data. Jamen, hvad hvis den persons konto bliver kompromitteret, eller personen har onde hensigter? Så er data væk. Personen kan gå ind og fjerne rapportering osv., så man ikke ved, at backuppen ikke kører.
Vi har faktisk et eksempel på en kunde, som også er blevet ramt af ransomware, desværre, hvor man har negligeret lidt det her housekeeping også. Der er en backup, der ikke er kørt i 90 dage, fordi man havde ikke lavet housekeeping på serveren. Det vil sige, at kunden er faktisk 90 dage tilbage i sin backup-data. Hvor mange af jer kunne overleve med 90 dages manglende data? Ikke ret mange, tænker jeg. Det sjove, eller jeg vil ikke sige det sjove, tesen her, det er, at vi kan se, når vi var inde og hjælpe kunden, at V-centret lavede en fejl 90 dage præcis før, at ransomware er blevet opdaget. Så kan man jo undre sig over at kan vide, om der er nogen, der har lavet en ændring, og så sige, at vi gør det efter 90 dage. Det var præcis 90 dage. Så der var det vigtigt, at man adskiller de her ting. Storage, brugere, systemer, hypervisor, så det ligger separat, så man ligesom er der. Igen overveje en outsourcing omkring det, så man kan gå igennem og kigge på, hvad det er, og hvem der har adgang til ens backup-systemer. Det er super vigtigt. Backup. Jeg har stillet spørgsmålet, er det en brændende platform? Billedet illustrerer jo meget godt, at man sidder i sin IT-virksomhed, og man kører bare derudad, man kigger ikke på backuppen. Igen housekeeping, den er sat op for 4 år siden. Det spiller, jeg får en rapport hver dag. Du aner måske ikke, hvordan backuppen reelt set kører. Derfor er det så super vigtigt at komme tilbage til, at man dokumenterer sin backup, ved hvordan den kører, har et ansvarsområde, og også laver nogle risikoanalyser omkring, hvad sker der, hvis den her backup ikke fungerer. Igen, en af de kunder, vi arbejder med lige nu, har haft en server i 4 år, som ikke har været blevet backup af. Så de spørger, hvor er restoren henne? Hvordan kan vi restore det her? Der er ikke lavet backup på serveren. Men hvorfor er det ikke det? Den har aldrig været med i backuppen. Det er en brændende platform, det er blevet sat op. Der er ikke nogen, der ved, hvordan status er. Man får kun en rapport. Det er ikke så godt. Virkelig vigtigt, at man ligesom håndterer det der ting der. Og det er live scenarie eksempler, jeg giver nu, både fra min tid i Veeam og også her i Motus. Kryptering. Husk nøglen. Jamen selvfølgelig husker jeg, at nøglen til bilen. Tesla, så er det mobiltelefonen i dag. Huset osv. Men hvad med nøglen til din backup? Har I krypteret jeres backup? Har I krypteret jeres backup-kopier? Har I krypteret fil-backup? Er det den samme nøgle, eller bruger I slet ikke en nøgle? Som I kan se her, så var der 30 af dem, vi har spurgt. 30% som vi spurgte, som slet ikke havde krypteret deres backup. Det vil sige, hvis der er nogen inde og rode i jeres systemer, så kan de trække dataen ud, sende den til en eller anden V-transfer, Dropbox, whatever, og så kan de læse alt deres backup faktisk uden en nøgle. Så er det jo ret ligegyldigt, at I har en backup, fordi de læser det direkte alligevel. Derfor er det super vigtigt, at I laver en krypteringsnøgle, men husk lige på, hvor I gemmer den henne. Hvis der ligger en keypass på produktionen, og produktionen er nede, kan I så få backuppen frem? Det var et spørgsmål. Der er ikke nogen, der ved det. Det kan man nemlig ikke, nej, fordi nøglen lå det samme sted, som produktionen blev ramt. Derfor tænk over, dokumentere, hvor I har nøglerne henne, gem dem et sted, som ikke ligger samme sted som produktionsdata. Hvis jeg er ramt, så er nøglen væk. Data kan ikke blive genskabt. Lige en hurtig opsummering og en afslutning på de her ting. Tænk på restore-test, automatiseret restore-test, så I får en rapport, så I ved, om backuppen reelt set virker, når backup-platformen brænder, eller produktionen brænder. Tænk på en offsite og en offline-kopi, så I kan komme tilbage, hvis produktionsdata er væk. Herunder også adskil backup fra produktionen. Det er både hardware og menneskelig adgang til backup. Kryptering, som jeg nævnte som det sidste, det er super vigtigt. Og det hele kommer ned til housekeeping. Det er nødvendigt, selvom det er kedeligt. Men vær ansvarlig omkring jeres backup-platform. Det er super vigtigt. Og ikke sidst, men ikke mindst, det er jo et sikkerhedsseminar af Motus og Stratus, så overvej en outsourcing til nogen, der ved, hvordan det kan være. Og stille de kritiske spørgsmål også. Det er også rigtig vigtigt. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til mig? Både fra min tid som Veeam og som Motus. Så er I velkommen til at stille dem nu, eller spørge mig bagefter. Og jeg håber ikke, at vi snakker sammen, fordi jeg, som Lars sagde, jeg bliver involveret, når det begynder at være kritisk. Det behøver ikke at være kritisk. Jeg snakker også med nogle af vores kunder, uden det er kritisk, men bare roligt. Det var så det for mig. Hvis der ikke er nogen spørgsmål, så vil jeg sige tak for i dag. Ja. Må jeg spørge dig om noget? Kan du godt lide, når der bliver lavet ransomware-angreb på vores kunder? Synes du, det er sjovt? Om det er sjovt? Ja, er det sjovt? Det giver da en glæde, når man kan hjælpe kunderne. Det skal da ikke være nogen hemmelighed. Når man kan få kunderne op og køre igen, så føler man sig stolt og tilfreds med sit arbejde, og kunden bliver glad. Men når du alligevel nævner det, hvis man så er nede med et ransomware-angreb, så det vi ser oftest, det er, at kunden tror, at man kan op og køre igen på 24 timer. Produktionen er ramt, der er ikke noget, der virker, vi har ikke sendt fakturer ud, kunderne klager, medarbejderne klager. En af de kunder, der blev ramt lige da jeg startede faktisk, de
var så ramt. De blev ramt af 148 lokationer på samme tid, fordi det var A-ledet, der blev kompromitteret. Så det var ikke sådan ligesom i Mærsk, hvor det spredte sig. Det var på én gang. 148 lokationer nede på én gang. Alle skreg jo, vi skal op og køre igen. Produktionen er vigtig. I situationen her var det heldigvis, at produktionen ikke var ramt, fordi det var adskilt miljø. Men hvad med alle medarbejderne? Det tog også lang tid at komme igen, og det er også noget, I skal have med i jeres risikoanalyse. Hvor lang tid kan vi tåle at være nede? Hvor hurtigt kan vi komme igen? Og som Pernille, jeg tror, hun sagde, test. Og Arctic Wolf, test de her ting her. Test dem igennem. Lav nogle testcases, hvor I prøver at pille ting ud. Se, hvor hurtigt kan vi komme tilbage. Det er super vigtigt. Men glæden, det er at hjælpe de kunder, der så er ramt, og se, det virker.